Tak fordi jeg måtte komme. Du har taget pænt tøj på. Jeg skal til det vigtige møde. Hvorhenne? Ind i byen. Med hvem? Nogle forretningsforbindelser. Ja, okay. Farvel. Farvel. Jeg glæder mig til at se dig. Jeg glæder mig også til at se dig. Hej. God aften. Tak fordi jeg måtte komme. Værsgo at tage plads. Jeg har taget blomster med. Kan du lide blomster? Hej. Hej. Tak fordi I måtte komme. Selvfølgelig. Du kommer bare ind. Jeg er alene hjemme. Så smider du bare din jakke der. Så kommer jeg lige om lidt. Jeg har taget blomster. Wow. Kan du lige blive så? Værsgo at tage plads. Så fortæl mig, hvorfor du er mødt op her i aften. Det her det er beskeder, du har sendt til en 13-årig pige. Hvad troede du? Hun sagde, hun var 15. Hvor gammel er du selv, Peter?